Hej, og i dag der har jeg Jose med, som måske vil starte sin egen YouTube-kanal. Når hun gør, så bliver den linket nede, ikke? Vi skal lave en whisper challenge. Det der med høretelefoner, hvor hun så siger noget, du er en ælling eller sådan noget. Ja, og det er 5 ting hver. Du siger 5 ting til mig, og jeg siger 5 ting til dig. Ja, og så hører vi noget musik på iPad'en. Ja, og jeg starter. Jeg skal lige høre, hvor højt det er, fordi jeg vil ikke blive døv. Ej, det skal lige lidt højere. Du skruer bare op, ikke? Hov. Kan du høre, hvad jeg siger nu? Hvad? Jeg skulle bare lige høre, om du kunne se, hvad jeg sagde nu. Godt så, nu starter vi. Jeg er en ælling, og jeg hedder Kasper. Jeg er en ælling. Jeg er en ælling, og jeg hedder Kasper. Ja. Hvor slæger er en ælling? Nå. Jeg elsker nudler. Hvad? Jeg elsker nudler. Jeg elsker nudler. Jeg laver æg. Jeg elsker nudler. Jeg elsker nudler. Nudler. Jeg elsker nudler. Sig lige igen. Jeg elsker nudler. Jeg elsker sushi. Det er rigtigt, jeg elsker nudler. Citron. Jeg elsker citron. Nudler. Skole. Jeg elsker ikke sådan. Nej. Hallo, 4 ting. 1 ting mere. Ja, du har ikke gættet. Jeg elsker Nej. Jeg elsker nudler. Hov. Vi er færdige. Jeg kunne det ikke. Okay, det var, jeg elsker nudler. Nå. Det her det er en vild sang, jeg skal finde. Du kan godt klare det højt, ikke? Jo. Kan du høre, hvad jeg siger? Kan du? Okay, er vi klar? Okay, vi er klar. Okay. Jeg er en hund. Jeg er En hund. dum. Okay, nummer 2. Jeg er ballademager. Jeg er en hund. Jeg elsker min hund. Det var tæt på. Jeg er en hund. En hund. Jeg elsker hund. Okay, nu prøver vi en ny. Vi prøver en ny. Okay. Jeg er dum. Okay. Du er en idiot, og jeg hader dig. Jeg hader vores skolelærer. Nej, du er en idiot, og jeg hader dig. Jeg elsker skole. Du er en idiot, og jeg hader dig. Jeg er skolepige. Stakkels hund. Nej. Vi prøver en ny. Okay, er du klar?
Hvad skal jeg tage? Okay. Alvin og de frække jordæren er i biografen. Alvin har spist kattelort! Alvin og de frække jordæren er i biografen. Alvin og de frække jordæren er Alvin og Tiger har været op og slås. Alvin og de frække jordæren er i biografen. I biografen. Er vi færdige? Så mangler du lige Hvorfor skal jeg igen? fordi. Skal vi... Nå, men vi har jo... Jeg har jo gjort det. Ikke så højt. Ej, og hvorfor skal jeg gøre det en gang til? Fordi... En gang! Jeg Jeg er Rebecca. Kom nu igen! Jeg er Rebecca fra... Jeg er Panika! Jeg er Rebecca fra... Jeg er Rebecca fra Pandekaland. Jeg er en panika! Jeg er sej! Jeg er Rebecca fra Pandekaland. Jeg er Rebecca fra Pandekaland! Det var sgu ikke, det var sådan lidt chok. Musikken var det pludselig stoppe. Nå, Ja, det var alt for den her video, hvis I gerne vil have. en hashtag. 2. Eller en bedste ven tag, som jeg filmer om lidt. Tror jeg nok. Nej. Hov, mit hår. Det er helt skridt. Stride. Ja, det er mit skud også se. Helt sikkert anbefale de her høretelefoner rigtig højt. Jeg elsker dem. De kan købe telefoner, og nu er de på tilbud. Nå. Hej hej. Ses jer, babes.